I kan nok høre, at der er en cykel, der spinder lidt. Det er simpelthen fordi, jeg hoppede på Swift. Jeg havde sådan set 12 km på programmet i dag. Men nu går jeg efter en cykeltur. Så det var lige, hvad jeg følte for. Jeg havde mere lyst til det, end en løbetur lige i dag. Så det er sådan her, mit setup det ser ud. To dunke Pure Power. Mit headset. Og så hernede, der har vi Swift. Og det er altså den træning der, jeg skal køre i dag. Vi prøver at zoome lidt ind. Den der. Så jeg er godt igennem 2 gange 15 sekunder. Og så 4 minutter 110 FTP. Så man kan sige, det er faktisk også en ret hård træning. Det er også fordi, vi skulle lave den der halve Ironman snart. Så jeg tænker, at jeg må også hellere få lidt cykling indenbords. Og hvis jeg bare havde en rolig optur, så gjorde det ikke så meget, at jeg byttede den ud for lidt cykling i stedet. Så det er altså det, jeg laver. Nu må vi se. Nu har jeg 8 minutter i 245 watt. Jeg hader cykling, men det skal jeg gøre. Derfor jeg ikke kan lide at cykle. Det er så for pokkers hårdt. Lige lårbasserne. Et minut. Min lår. De syre. Min puls. 172. Det er ikke sjovt. 40 sekunder. Hop så. Sekunder. Den var ned. Hold kæft. Det er derfor jeg ikke cykler. Det er så sindssygt hårdt på lårene. Jeg tror aldrig jeg vil komme igennem. Det gjorde jeg. Det var 4 minutter, 165 watt, 8 minutter, 135, og så har jeg ligget et lille stykke over det. Så nu er der afrullet. Jeg må lige skifte høretelefoner, de andre gik ud. Nu er jeg snart færdig. Men altså, jeg synes konceptet Swift er super nice. Jeg sætter lige bare lige op på sådan en her. Det er en home trainer. Og så downloader man Swift. Ja. Og så er du egentlig good to go. Det er ret nice. Også at man kan køre med andre. Man kan skrive med andre. Man kan se deres data. Så det er også sådan lidt ligesom Strava. Her kan man bare køre virtuelt. Det synes jeg. Det er ret nice. Det er primært Christine, der bruger det her. Jeg prøver det bare. Og nu starter der noget nyt. Jeg kan se, det bliver angivet med sådan nogle grønne ord. Hvad er det? 205 watt i 12 minutter. Så er det halvvejs. Jeg vil sige, det er nu også ret hårdt. Jeg synes stadig min ben de syre, selvom at det ikke er FTP, men det er fordi, at jeg bruger nogle muskler, jeg normalt ikke bruger. Men
So far, so good. 6 minutter tilbage. 2 minutter tilbage. Og vi ligger stadig meget godt med, vil jeg sige. Altså, det er altid noget, pulsen er faldet. Så er vi ved vejs ende. 12 minutter, 205 watt. Åh, ja. Så er der 2 minutters vandpause. Og det er carbon race med Himba, så jeg også får lidt elektrolytter ind. Jeg plejer nemlig altid at få lidt krampe, når jeg cykler. Så det vil jeg gerne slippe for. Ti minutter tilbage med 185 watt. Sidste 5 minutter, så er vi done. Og ja, det er stadig hårdt. Jeg må godt se her rundt om mine øjne. Jeg har været en lille smule presset. Og vandreserven ser ligeledes ud. Jeg har drukket en dunk og en god mundfuld af den anden. Det er super vigtigt, når man sidder indenfor og sveder så meget, at drikke ekstra udenfor at have brugt lidt mindre. Men herinde driver jeg mig lidt svagt. Ja, i hvert fald. Lidt mere respekt for Christina, når hun sidder her hver eneste uddommelig dag. Det er hårdt. Der skal jeg noget til. Men det var en dejlig træning. Nu ser vi lige, når jeg er færdig, hvad statsen er. Så jeg tager lige 5 minutter. Så ses vi igen. Så blev vi færdige. Hørte før jeg tabte telefonen. Så blev vi færdige. Og hernede på skærmen, der står resultatet. Så her kommer det. Det er statsen, så jeg har haft en gennemsnitspuls på 150, og mit average watt har været 188. Og det der, det er meget sjovt at se, at i 20 minutter har jeg holdt 214 watt som gennemsnit. Så det er dagens træning. Det var lidt en atypisk træning i dag, men stadig en træningsdagbog. I morgen der kommer selvfølgelig løb, som nok er det, I alle sammen er her for. Men det er en lille alsidig træning, jeg havde i dag. Jeg havde egentlig kun 10 km på programmet, så det var derfor, jeg tænkte, at ja, nu klarer vi sgu en tur på cyklen. Og så, det ved jeg ikke. Det var egentlig underligt nok, jeg havde lyst til det. Det var Christine, der spurgte, hvad skal vi ikke gøre det så? Sådan et år? Lad os gøre det. Og det er så min cykel, der står her, som sådan set er Christines gamle triathloncykel, så endte jeg med at arve den. Så det er jeg meget glad for. Den kører skide godt. Nu er jeg i bad, så tusind tak fordi I så med. Jeg håber, at det var en okay video alligevel, selvom jeg sad og swiftede. Så tusind tak fordi I så med. Like gerne lige videoen, hvis I synes, den var god. Og hvis ikke, så skriv lige en kommentar med Jonas. Sådan en video lægger du aldrig op igen. Så ved jeg det, men nu er det altså gjort. Vi ses i morgen til løb, det lover jeg. Ej.